færreste, der får muligheden for at styre et fly, men fra i dag er det muligt i Viborg. Sådan da. På byens hovedbibliotek kan man nemlig få lov at prøve kræfter med en hjemmebygget flysimulator, og den er bygget af en mand, der aldrig selv har haft luft under vingerne. You can fly anywhere by sitting at home. Any part of the world you can fly. Mahesh Salian kan lære alle at flyve. This one and this one. This is our wings. And this one is the center of our aircraft. Han har altid drømt om at få et rigtigt flycertifikat, men det har en fremskreden alder besværligt gjort, så nu glæder han andre. I always wanted many other people to know about aircraft. So push right pedal a little bit. Yeah, and now full power. Mahesh har brugt 4 år på at bygge sin egen flysimulator, der giver mulighed for at flyve rundt i hele den visuelle verden. Han hjælper meget, så det er fint nok. Det er til at finde ud af. En lille smule. Right, more right. You see the runway is going there. Han kommer fra Indien, men bor og arbejder nu i Danmark som freelance-programmør. A bit hard to land. Yeah, but for first time I think you did a good job. Det er Viborg-bibliotekerne, der har givet interesserede mulighed for at prøve kræfter med Maheshs hjemmebygget flysimulator, og måske får de snart en ny version i huset. I hope that I can build a bigger one for me and also for others who can come and enjoy flying. Mahesh bor til dagligt i Viborg sammen med sin kone.